Alle mine film ude på YouTube. Lige med det samme. Jeg får tid til det. Det er bare, så I ved det. Så nu ved I det. Regler de er til for at blive. Det er også de voksne, som har opfundet.
Jamen, det er... Nu,
note, der hedder Hint med dødstjerne. Magnus, hvad er det, du gør i den her prank? Jeg går hen til en voksen med min Lego-dødstjerne, og beder mig om at holde den, og går derefter ind i min mor og min ven. Så voksen står i tøj nu? Ja. Så går Lasse.